Velkommen til DJ Channel. Og nu går vi til anden vært, som nu skal præsentere vores sang. Tusind tak for det. Vi vil finde dagens sang frem, som jo hedder et hotdog, og vi vil lige gå i lidt sort, før vi gør det. Hej, nu siger vi farvel, for nu skal vi gøre noget. Hej. Ja, vi siger farvel. Vi håber, vi ser jer næste gang i DJ Channel Checklist. Farvel.